God eftermiddag. Det er blevet det er mandag, og det er den 16. december 2024. Jeg var noget træt og kunne ikke komme op i morges, og jeg havde en aftale inde i Solrød kl. 9:15, så jeg nåede ikke at lave en video. Så den kommer først her om eftermiddagen, og det går jo også nok. I går fik jeg pakket en masse kasser ud, og jeg er mega taknemmelig for, at Nadja hun kom forbi og lige hjalp et par timer, selvom hun skulle have sine børn og børnebørn på besøg. Og så var der flere forskellige venner og veninder, som ringede og skrev, og det var bare helt perfekt i går. Fordi jeg var lige ved at kaste håndklædet i ringen. Jeg fandt sådan et skægkræ. Jeg troede, jeg havde mareridt natten før, fordi jeg så sådan et dyr på min seng, og så fandt jeg det, sad det på væggen her til morgen, eller i går aftes. Og jeg kunne bare mærke, jeg kan ikke være her, det er forfærdeligt. Men på en eller anden måde, så kommer jeg jo igennem det, og så er det så skønt, at der både kommer hilsner og sms'er, og en kommer og hjælper, og så kunne jeg godt lige få skuldrene en lille smule ned igen. Så for det er jeg mega taknemmelig. Jeg er taknemmelig for, at vi er forbundet på en måde, så folk rækker ud lige der, hvor jeg har allermest behov for det. Tak til jer derude. Tak til jer, der ser med. Eller til dig, der ser med. Jeg vil ønske dig en rigtig dejlig dag. Fortsat god dag forhåbentlig. Og så vil jeg sige, prøv at være opmærksom på de der små ting, der bare er det fede i livet. Det kommer nogle gange bare som sådan en, det er en selvfølgelighed, men det er bare magisk. Specielt når mennesker ser mennesker. Så tak for alle jer derude. Pas godt på dig selv og på dine medmennesker.